Nej. Jeg må hurtigt telefoner, fordi jeg har Så jeg synes jo, det er dejligt, at man kan hjælpe andre mennesker i hvert fald. Og også en selv, ikke? Men du lærer meget også af de andre. Jeg var selv på et kursus som det her til at starte med, hvor jeg selv var kursist til at starte med, og så faldt jeg interesse for det, og kan jeg godt lide at hjælpe andre, hvis jeg kan gøre mit til, at vi kan leve sundere og have det godt med vores diabetes, så er det det. Det synes jeg, det var mit mål med livet, at jeg kunne hjælpe andre i samme situation som mig selv. Laver mad sammen, og jeg er, hvad kan man sige, til foredrag om, hvad sker der nu, også prøve Stine op til Stine. Fordi jeg tænker på dig. Så jeg tænker meget på med ham Holger H, der kommer her. Og de kommer og fortæller os om nyheder og forskning, og hvordan kan vi have det bedre. Så er nogen, der har haft det i mange år, man er løbet sur i de gamle vaner, så kan det være, at de lige tænker, får lige et puff. Der er kommet nogle nye metoder, man kan bedre mad i dag faktisk, ikke? Andre muligheder. Det giver mig meget glæde i hverdagen at se, at det, jeg selv går og tummer med, det bliver til noget. Altså, man kan jo alle sammen løbe pande ud. Vi er jo kun mennesker.